Arnie. Arnie. Min søn. Ja. Arnie, de torturerer endnu en. I stallen. Lad os se, hvad du virkelig er lavet af. Jeg tror ikke, hun kan klare det. Du er meget heldig. Vi kunne gøre meget mere ting med dig. Kig på mig. Kig på mig. Du er ikke andet end en lille roer. Vel? Du ved godt, du kan lide det. Siger du tak? Fordøm din tørfe! Nej! Vi skal også lege lidt med ind i morgen. Ikke nok. Kom så. Hey. Jeg har også en aftale med Torkild. Om at slå iltetafel. Lad os gå. Har du besluttet dig for, hvad du vil gøre med ham, møgeungen? Hvad? Rani! Han er en kujon. Men han er også min nevø. En offentlig henrettelse. Ja. Som tak for bedre tider. Ja. Og alt dit gode arbejde. Og alt mit gode arbejde. Jeg er tørstig. Der har vi jo vores kommende jarl.
Skal du ikke have en middagslur? Sjovt, Brynjulf. Se mig. Hvordan går det med at torturere tralle? Hvad taler du om, Rani? Er små piger blevet så farlige for den store, stærke Brynjulf, at han bliver nødt til at luske dem inden og tæve dem? Men hun er jo bare en træl. Rani. Nemlig, Njal. Nemlig, at du er blevet så desperat efter kærlighed, at du bliver nødt til at tvinge dig selv på en træl. Ah! Hvordan holder bare din kæft? Hvad er det, Rani? Er du blevet forelsket i vores lille træl? Nej! Nej! Hun er jo bare en træl. Ja. Hvorfor har du så travlt med, hvad vi går og laver med hende, træl? Rani! Sådan behandler vi ikke træl i min by. I din by! I din by. Godt nok er din far død. Men indtil du bliver valgt til jarl i tinget, så er det mig! Så er det mig, der bestemmer. Og det giver mig 2 nætter til at gøre med den træl lige præcis, hvad jeg vil. Og hvem siger du overhovedet bliver, Jarl? Hold kæft! Hjælp! En skål for Arni. Må han regere med gudernes værve, ligesom sin far. Skål! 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 Skål for Rani, Jarls søn. Rani. Jeg gør der ikke noget. Jeg vil bare snakke.
Jeg skal have dig fri. Jeg skal bare tage saksen. Hey! Trællen er fri! Hent Jarl! Hils held fra mig, Jarl Rani. Rani! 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 Du er helt væk. Hvor lang tid var jeg bevidstløs? Det meste af natten, og nu er det daggry. Jeg tror, hvad Njal gjorde ved dig. Hvor Njal? Jeg trækker ham tilbage til landsbyen og lader ham om i smedjen. Rani, de vil slå dig ihjel. Brynjulf for Njal. Hvad skulle du med hende der tralle? Hvad rager det dig? Rager det mig? Jeg har lige reddet din røv. Og så spytter du det her i ansigtet. Ja, hvad laver du overhovedet herude? Skulle du ikke være i gang med at servere mjød for Brynjulf? Så bare fordi, at jeg serverer mjød for Brynjulf, så er jeg lige pludselig hans skydehund, eller hvad? Rani, jeg er din bedste ven. Ja, og Brynjulf er min onkel. Du har ret. Det har ikke været nemt for dig. Og din far stod tog hårdt på os alle sammen. Og så er der nu nogen, der planlægger din ende, mens du sørger. Hør. Jeg misunder dig ikke, Rani. Men jeg har altid været din bedste ven, og jeg vil altid være din bedste ven. Det lover jeg. Godt. Hvad gør vi så nu? Brynjulf, han plotter imod mig. Han har tænkt sig at sige til næste ting, at jeg ikke skal være jarl. Det giver os til næste solopgang for at bevise, at han vil være en dårlig leder. Og hvordan gør vi så det? Vi finder trællen. Gider du ikke stoppe? Jeg prøver faktisk at lede. Jeg forstår altså ikke, hvorfor vi stadigvæk skal finde den træl der. Fordi hun er løsningen på konflikten. Hvordan? Kan vi ikke bare tage tilbage til landsbyen og så fortælle alle sammen, at Brynjulf er ved at slå dig ihjel, og så kan vi få smidt de 2 idioter ud på porten? Det er ikke så simpelt. Hvad hvis de ikke tror på mig? Hvad hvis de allerede er med Brynjulf? Du har set, hvordan de opfører sig. I deres øjne er Brynjulf det rigtige valg. Han er en erfaren kriger, som har været på flere togter, end jeg kan tælle til. Og jeg kan ikke engang gro skæg endnu.
Vi har brug for trællen for at bevise, at han er for voldelig. Okay? Kom. Myggesøen. Fantastisk. Hvad så nu? Vi slår lejr her. Det er ved at blive mørkt. Men tror du ikke, den kommer lidt for langt væk, hvis vi bliver her? Hun kan ikke nå langt i den tilstand, Brynjulf von Njal efterlod hende i. Nå, i så fald, hvis du laver et bål, så går jeg ud og henter noget at spise. Hvordan har du tænkt dig at jage uden bue? Den her. Ingen hare. Jeg ved, hvad du er til, o høje jarl. Hvis man bare havde lidt timian og rosmarin. Hvad jeg ikke vil give for min mors fasangryde lige nu. Jeg husker godt din mors madlavning. Bedre mad findes kun i Valhall. Jeg er helt sikker på, at hun laver mad sammen med Frigg for alle krigerne lige nu. Tænker du nogensinde på hende? Ja. Nogle gange, når jeg sover, og derefter vågner, så har jeg det, som om hun bare sidder ved min side og nålebinder. Og når jeg dufter lavendel, så er det, som om jeg bare kan føle, at hun står ved min side. Og når jeg så fanger mig i at være trist eller sur, så er der bare et eller andet, der siger i mig, at hun altid vil lægge sin hånd på min skulder og fortælle mig, at alt vil være i orden. Det er som om de nærmeste, vi har, de forsvinder aldrig sådan rigtigt. Hvad med din far? Savner du ham? Nogle gange. Jeg føler aldrig rigtigt, at jeg kendte ham. Han er altid for travlt med at være jarl. Men jeg savner ham stadig. Jeg ser ham, når jeg sover. Hver gang, når jeg lægger mig til at sove, så ser jeg ham dø foran mig. Som om jeg selv var der. Jeg så også min mor dø i min drømme. Det føles ikke som drømme. Mere syner fra en anden tid. Hvad mener du? Den nat han døde, der så jeg ham også dø foran mig. Tror du, det betyder noget? Jeg ved det ikke. Måske er det bare en anden form for privilegie, vi får af guderne. Til at være det første, der ved, at der vil ske med vores nærmeste.
føles mere som en forbandelse. Ja, måske. Ja, jeg har brug for lidt søvn, så jeg ved ikke med dig. Jeg tror, jeg bliver op. Læg dig bare til at sove. Læg dig ned. Jeg sagde, læg dig ned! Er du ved med at stride imod din sæbe? Læg stille. Så bliver det rart. Og varmt. Hey! Jeg gør der ikke noget. Hvorfor følger du efter mig? Jeg vil hjælpe dig. Hjælp mig, jeg har ikke brug for din hjælp. Der er farligt uden for byen. Jeg har klaret mig fint indtil videre. Jeg har brug for din hjælp. Hvorfor skulle jeg hjælpe dig? Fordi de mænd gjorde det ved dig. Du er en af de mænd. Nej, jeg prøver at stoppe dem. Du tror, at ved at de kigger på mig, så vil de lade være med at gøre andre fortræde. Jeg vil overbevise resten af byen om, at de er for voldelige. Så du tror, at resten af folket pludselig vil holde med dig? Jeg vil overtale dem. Hold kæft, hvor er du naiv. Hvad mener du? De ved jo allerede, hvad der foregår. De er bare fuldstændig ligeglade, for det er sådan, det altid har været. De store træder på de små. Det her land, det er bygget på plyndring og voldtægt. Alle jeres rigdomme, dem har I taget fra folk, der ikke kunne kæmpe imod. Jeg skal væk herfra. Hvis du ikke har nogen at tage tilbage til, kan du godt komme med. Odin.
ejer dig. Slip din unge! Rani. Hør lige på, hvad jeg har at sige. Rani. Rani. Jarl. Rani.